Sunshine Superman er det her, eller var det her med Donovan, og den er faktisk helt tilbage fra 1966. Det føles jo som om, det er et helt menneskeliv siden, og det er det vel egentlig også. Det her med at være forfatter, jeg tænker at kunne skrive som en rigtig forfatter. Der er nok en del, der går rundt med en forfatter i maven, men hvordan får man hende så lige ud af skrivebordskuffen? Når man går i gang med at spille musik, så er der jo mange, der efterligner andre musikere og andre grupper. Det hører vi tit her i radioen, at ja, man spiller og synger bare andres værker. Og når man går i gang med at male, så kan man, det har jeg i hvert fald prøvet selv, så efterligner man andre malere og tænker, wow, det var flot det her. Men det er jo ikke en selv, der egentlig har lavet det, eller hvad. Og hvad gør man egentlig, når man skal skrive en novelle, et digt eller måske en roman? Ja, jeg har fået en gæst i studiet. Velkommen til dig. Tak skal du have. Du har et bud på det her, Lene Rikke Bresson. Du er leder af forfatterlinjen på Dansk Talentakademi i Holstebro, hvor unge mennesker lærer, hvordan man kan blive god til at skrive. Og hvad er det, man kan gøre, hvis man har sådan en forfatter i sig, der ikke vil ud, og man egentlig gerne vil låne lidt hos andre, tænker jeg? Ja, altså det man jo egentlig gør, det er for det første at blive klar over, at det er jo et stort fagområde. Så man kan jo starte med at læse. Gå på biblioteket og læse en hel masse. Men det er jo ikke nok, fordi hvordan får jeg det så ud af min egen mave og min eget hoved og mine egne følelser? Og der må man simpelthen begynde at øve sig. Gå ind og sige, hvad er det for nogle forfattere, jeg rigtig godt kan lide? Hvad er det, jeg synes er godt? Og det er jo meget individuelt, hvad jeg synes er godt, fordi kunst og god forfatterkunst, skrivekunst, det er jo noget individuelt. Og når man så har fundet ud af det og begynder at nærme sig dem, der er gode, jamen så kan man jo begynde at kopiere dem. Forstået på den måde, at man egentlig sætter sig ind i, hvordan har de sammensat den her historie, hvis det nu er en novelle? Hvordan er deres sprog? Hvad er det for nogle måder, de gør det på? Og så kan man begynde langsomt at sige, hvis jeg nu skulle skrive en historie, så kunne jeg starte med at tage bare en enkelt replik ud og sige, kan jeg skrive en historie, hvor den her replik indgår? Det er jo man kan sige, det er enkelt at tage den her replik og så begynde at skrive en historie omkring den. Ens egen historie, men med afsæt i den historie, den novelle, man lige har læst. Ja, fordi når man tager det her med at male eller lave musik, ja, så er det jo meget enkelt. Der tager man jo sådan set bare den andens værk og ja, gør det fuldstændig til sit eget. Men det kan man jo ikke, når man skriver. Man kan jo ikke bare tage en novelle og skrive den på sin egen maskine og så sige, hey, nu er det min. Altså man skal jo ikke sidde og kopiere. Når man for eksempel spiller, Mozart, så får man jo også et sæt noder. Så man kan sige, her er så syntaksen, her er de forskellige ting, du skal følge. Prøv at sætte dig ned ved klaveret eller det instrument, du nu engang har, og så spil en Mozart-melodi. Hvis man nu tager en novelle af Pia Juul, og sætter sig ned og læser den igennem, så har vi jo ikke opfundet et sæt litterære noder endnu, men det vil jeg meget gerne opfinde, fordi så kan man ligesom øve sig i, hvordan er den måde at skrive på. Fordi igen, så låner man noget af faget. Altså, man starter jo ikke fra nul. Der er jo en hel masse, der allerede nu har snuset til faget, fundet ud af, hvordan hænger det sammen? Hvordan laver man en god sætning? Hvordan laver man en god historie? Så der er jo selvfølgelig nogle teknikker, som man læner sig op af. Og det er jo på en eller anden måde, ligesom med musik, at man skal mestre de teknikker for at kunne få en forfatter ud af maven på sig selv. Så derfor bliver man også nødt til at se, hvilke teknikker, der eksisterer på nuværende tidspunkt, blandt de forfattere, man holder af at læse. Så det her, det er ikke sådan en færdigprøvet metode, men noget, du er i gang med at lave? Det er de her litterære noder. De her litterære noder. Fordi jeg synes, at tit så tror man, at man skal være original allerede, når man er 15 år. Og hvis man kigger på alle de talenter, der er inden for alle mulige andre brancher, så er der ikke nogen, der tror, at de allerede skal starte med at være originale. De er godt klar over, at de skal mestre en eller anden form for grundsubstans, en grundtone, hvis det er musik, eller en grundrytme i et sprog. Og det bliver man nødt til, før man kan udvikle sin egen originalitet, fordi det er selvfølgelig det, vi jagter, vores egen fortællestemme, vores egen rytme, vores eget sprog. Men vi bliver nødt til, ligesom en god håndværker skal lære at slå søm i, før man kan bygge et hus, så skal vi altså også lære at slå nogle ordsøm i, for at finde ud af, hvad det er, vi egentlig er rigtig gode til, og måske også at bryde den måde, man skriver på, opfinde nye måder at skrive på. Og så begynder originaliteten jo at arbejde, men det kan den godt gøre parallelt med, at man sidder og kopierer nogle af de helt store forfattere, som man ser op til, og lærer noget af dem. Men jeg kan alligevel ikke lade være med at tænke på, bliver man så forfatter, eller er man et eller andet sted alligevel lidt en tyv?
Nej, det synes jeg jo ikke. Der er jo ikke nogen, der synes, man er en tyv, fordi man spiller Mozart. Fordi man kommer aldrig til at spille Mozart, som han selv spillede sine klaverstykker. Det ved vi godt. Men man mestrer en teknik, som hedder, nu kan jeg spille et lille stykke klaverstykke af Mozart. Nu kan jeg skrive et lille stykke novelle af Pia Juul. Men jeg er ikke Pia Juul, jeg er mig selv, og det er bare min vej til at blive rigtig forfatter. Vi skal have et par eksempler mere på det, fordi du har blandt andet, selvom du er etableret forfatter og har skrevet mange bøger, så har du selv benyttet dig af den her teknik. Og det skal vi have et eksempel på lige om lidt, men først skal vi lige... Nu har jeg sagt det, at musikere, det har vi snakket om, de bruger jo flittigt den her teknik, og inden vi fortsætter snakken, så skal vi lige høre et lille eksempel på det. Et overraskende eksempel måske. Lad os lige høre her. Dream Babe, which seems to be doing very well for Roy Orbison in the American charts, with Paul McCartney on vocal lead, it's the Beatles! Det her, det var Dream Baby med Beatles, helt tilbage fra 1962, altså før de rigtig blev kendte Beatles. Der stod de på skulderen, så at sige, af Roy Orbison, for det var nemlig derfra, de havde kægt og uden problemer havde kopieret sangen Dream Baby. Og der er jo altså igennem tiden utallige eksempler på, at folk de kopierer sådan en til en faktisk andre sangtekster. Bruger man samme teknik, når man gerne vil springe ud som forfatter? Ja, så er det også helt lad sig gøre lidt, siger du, Lene Rikke Brisson. Ja, du er gæst her i radioen, du forfatter, og så er du leder af forfatterlinjen på Dansk Talentakademi i Holstebro. Du har selv skrevet 10 bøger, og alligevel så kunne du godt finde på og det her at efterligne kendte forfattere. Ja, jamen det kom så faktisk af, at jeg sad og læste en bog om talent af Claus Bull, og der nævner han det her eksempel med Beatles fra 1962. Og der havde de faktisk spillet over 700 koncerter, hvor de faktisk var kopibands. Og cirka et halvt, tre kvart år efter, så opfandt de den første sang, Love Me Do, som vi alle sammen kender, som jo er virkelig original, og det blev deres gennembrud. Og da jeg havde læst det, så tænkte jeg, ja, hvorfor ikke? Altså hvis de kan, og alle mulige andre fag kan, så kan man selvfølgelig også, hvis man er forfatter. Og så satte jeg mig faktisk ned og eksperimenterede, og den forfatter, jeg tog fat i, det var Karen Blixen. Og et meget gammelt stykke, hun har skrevet et af hende, da hun var ung, før hun ligesom debuterede rigtigt, hvis man kan sige det på den måde. Det var nogle små stykker, hun havde skrevet. Da hun skrev Sandhedens Hævn fra 1926. Og der gik jeg faktisk ind og læste og læste og læste og tænkte, jamen hvis jeg nu er Karen Blixen, hvordan ville jeg så skrive? Og så skrev jeg så en ny novelle, ala mig stadigvæk, men med Karen Blixens stemme fra 2012. Og brugte igen det der med at bruge nogle få replikker. Og så skrive videre på en helt anden historie, men igen for at prøve det. Og så kunne jeg se, da jeg har brugt den metode et stykke tid, at der begyndte at ske noget i den roman, jeg simpelthen sidder og skriver på. At der skete noget med mit sprog, fordi mit ærne var at udvikle mit sprog. Og ligesom tage det, jeg kalder et kvantespring en gang imellem. Fordi man kan godt sige, at det jeg gør nu, det er fint nok, og det er okay. Men man skal hele tiden udvikle sig, når man har talent. Det er i hvert fald min filosofi. Og for at tage sådan nogle kvantespring, så kan man så prøve sådan en vej her. Også hvis man er nybegynder.
Kunne vi få en prøve på det? Ja, det kunne vi godt. Nu vil jeg lige læse et meget kort uddrag fra teksten af Karen Blixen. Sandhedens hævn. Hvad det, mine børn, især gælder om i en marionetkomedie, er at holde forfatterens idé klar. Det er en hemmelighed, som jeg dog vil fortælle dig. Det er så Karen Blixen, meget lille kort sentens. Og så har jeg så skrevet den, hele det her, den lille bitte sentens om til en ny novelle, som jeg kalder Et ord. Og der vil jeg komme med et lille uddrag, det er ikke start, men midt inde i novellen. Jeg fortæller dig en hemmelighed, sagde Vera, og stillede glasset tilbage på bordet. Kvinden tog et skridt til siden. En forfatter skal holde sin idé klar, hoverede Vera. Her burde jeg have rejst mig, og trasket gennem de grå gader tilbage til min bane. Se dagens liv og larm forsvinde fra mit vindue. Glemt alt om Vera og hendes ord. Men jeg sad bare, fascineret af hendes had, så hende destruere enhver form for kontakt med andre mennesker. Jeg lod ilten forsvinde fra min bane og sad fredag den 13. januar på Café Jorden, fuldstændig som Apollo 13, der på sin vej til månen sprængte en ildtank og aldrig genfandt sin bane. En ulykke, der skete på tidspunktet 13.13, den 13. april 1970. Jeg så op på uret 13.07, rystede på hovedet. Jeg var ikke noget overtroisk menneske. Og der er der ikke nogen, der vil sige, at hey, der lyder Lene Rikke Brisson som Karen Blixen, men alligevel ligger Karen Blixen altså. Ja, hun ligger langt nede, ikke også, ikke? Og hun har jo også det der med skæbne og forskellige ting, som også sniger sig ind med det her, hvad sker der nu? Er vi overtroiske? Tror vi på, at ting gentager sig, og den her leg med tidspunktet og sådan nogle ting, ja. Og det har givet dig et andet sprog, siger du? Ja, det har givet mig et andet sprog i den roman, jeg sidder, fordi noget af det, der også gik op for mig en dag, Bo Skjoldborg og jeg, vi var på vej hjem fra undervisningen på forfatterlinjen, så sad vi lidt og diskuterede, hvordan vi havde nærmet os vores talent. Og han siger, jamen jeg debuterede tidligt med digte, og jeg har nærmet mig for ordsiden. Og så siger han, så sad jeg og siger, jamen jeg debuterede jo sent, og jeg har været storyteller og har arbejdet meget med historien, og nærmet mig den vej fra til mit talent, og derfor så sidder jeg lige nu og arbejder meget med sprog. Jeg er begyndt at skrive meget korte tekster, sågar digte. Så derfor havde jeg også behov for, at der skulle ske noget mere med mit sprog. Og det kan jeg se, der er sket nu. Der er kommet mere rytme ind, der er kommet mere variationer og temposkift osv. Så det er jo en, kan man sige, en vej, jeg har brugt nogle øvelser, blandt mange øvelser, vi hele tiden eksperimenterer med, fordi det kan være, at et andet menneske skal have nogle andre øvelser. Det skal man jo have respekt på, fordi hvor er man i sit talent lige nu? Men de her litterære noder, ja, som du så er ved at udvikle, dem bruger du også på de unge forfattere på forfattergrundkurset. Hvad får de ud af at få sådan en stak litterære noder? Jamen det, de jo får ud af det, det er forhåbentlig igen, hvis de for eksempel har skriveblokering, hvilket er helt naturligt, at man har det en gang, men man har det der med, i dag der dur det ikke, og alt det her, ikke også? Ikke? Det kan også være, at de ligesom mig har brug for at tage et hop. De er gået stå i den tekst, de sidder med, de synes ikke, de kan ikke rigtig se, hvad der skal ske mere. Så er det jo, vi laver de her hele tiden praktiske ting, øvelser. For eksempel laver vi skrivemaraton her den 28. januar på Holstebro Bibliotek kl. 10. Der kan alle komme og være med, hvor det simpelthen går ud på, at der skriver man simpelthen med hovedet under armen. Det er en anden teknik. For eksempel, hvis man skal ud af sin skriveblokering og bare få det her flow i gang. Så der er mange måder at få gang i sit talent på, og man skal hele tiden gribe det enkelte unge menneske lige der, hvor de er i den proces, de nu er i gang med. Og så sige, okay, hvordan laver vi lige et lille skub? Hvad er det for en øvelse, vi skal tage i dag? Hvad er det for noget, du har behov for? Hvis man nu tænker, nu vil jeg gerne bruge Lene Rikke Brissons som udgangspunkt til lige at tage det her allerførste skridt, og man sidder derhjemme og tænker, jeg har skrevet til skrivebordskubben længe, nu vil jeg gerne gå det lidt videre. Så kan man altså også godt bruge det her, den her teknik? Ja, det kan man sagtens. Hvad skal man helt præcis lige gøre? Jamen, man skal gøre det, at man finder den forfatter, man ser allermest op til. Og så læse en af teksterne igen og igen og igen og igen, måske 20-30 gange. Så finde den, som jeg siger, linje, det kan også bare være en beskrivelse, det behøver ikke være en replik, som på en eller anden måde, man synes, at det er rigtig godt. Og så tag den, og så gå over, og så sige, nu skriver jeg en ny historie, og så bare lade tankerne flyve og prøve at skrive, simpelthen. Altså, det er også det, vi populært kalder et benspænd. At man sætter en lille begrænsning, at den her næste historie, du skriver, den skal have den her sætning med dig. Og nogle gange, når man gør det der med benspænd, så holder man op med at have alle de der undskyldninger og nedvurderinger af sig selv, som rigtig mange, der begynder på at skrive, de jo synes, man skriver dårligt, og alle de her ting, man kan fortælle sig selv. Men så nogle gange så løfter man det, når man har det og siger, nå, men nu skriver jeg jo bare, ikke? Det er jo bare en øvelse. Det er ikke andet.
Og så får man ovenikøbet muligheden for også at nærlæse sin egen yndlingsforfatter rigtig, rigtig mange gange. Det gør man. Og så måske også der finde nye ting, nye teknikker, som man ikke fik øje på første gang, man lige bare læste den, fordi det var spændende. Ikke? Ja, så er der jo ikke nogen undskyldninger for ikke at komme i gang. Hoppe ud i det sammen med sin yndlingsforfatter. Så kan man altid komme i land igen, kan man sige. Tak fordi du kom, Lene Rikke Bresson, som er forfatter og også leder af forfatterlinjen på Talent. Akademiet, Dansk Talentakademi i Holstebro.